Hej med dig. Kender du ikke godt det der med, at du bare sidder derhjemme og får en pisse god idé, og du bare lyst til at lave noget sjovt, men der er bare ikke nogen venner, der er klar, fordi de alle sammen er kedelige. Nu synes jeg bare, du skal ringe til mig, fordi jeg er bare altid klar, og jeg er sjov. En af mine mange kvaliteter, der er rigtig god til at slå folk ned. Så hvis du har brug for nogen, der skal slås ned, så ring til mig. Hvis du ikke tror, det nok er med en mand, så ring og sig, at jeg skal tage holdet med, fordi de er klar. De er altid klar, hvis der er nogen, der har problemer. Og ellers så kan jeg også godt stjæle cykler, uden folk ved, det er mig. Fordi jeg er mega god til at klemme ud som julemand. Jeg er selvfølgelig også altid klar, hvis du bare mangler nogen at køle noget barbecue-kød med. Så er jeg mega klar. Eller det klassikeren. Hvis I ikke er nok til at drikke lidt søl, så kan du også godt ringe til mig. Jeg kan godt lide øl. Rigtig godt lide øl. Og selvfølgelig, der er jo også ligesom alle andre. Altså, hver lille dreng, der gemmer der sig en charmetrol. Og jeg synes da selv, jeg er lidt af en charmetrol. Så piger vil sige, at jeg har brug for en ven, fordi jeg er Mr. Friendzone. Så ringer I bare.